oplysningstiden. Hvad var det? Oplysningstiden er navnet på en periode i det europæiske kulturhistorie. Det strækker sig fra ca. 1690 og frem til 1789. Her sætter man spørgsmålstegn ved århundrede gamle forestillinger, støde dogmer om samfundets politiske og religiøse fordeling af magt kom under beskydning. Oplysningens måde at tænke på var kritisk og fordomsfri. Den rummede en klippefast tro på menneskets evne til gennem viden og erfaringer at gennemskue verdens sammenhæng. Intet må der accepteres, hvis det ikke kunne stå på fornuftens syrebad. Og det oplysningen handlede ligesom om det fornuftige, det naturlige og det nyttige. Disse slagord har runget op gennem de århundreder, der fulgte efter. Oplysningstidens idealer er i dag blevet folkeeje. Det dukker op i den måde, vi taler på og tænker på. De er på godt og ondt blevet en helt naturlig del af vores billede af verdens forestillinger om et moderne demokrati, menneskerettigheder og religiøse tolerancer har alle rod i oplysningstiden. Det var John Locke's erkendelsesteoretiske teorier, som startede oplysningstiden. Det er heriblandt er det empirismen, som spiller rolle. Empirismen beskriver, hvordan at man lever fra sanserne og for hvad man ved der virkelig, i stedet for at tro på noget, som bare som ikke er sandt. Så jeg tror på fornuften, og det er det kritiske redskab, der gør, at han vandt tilhængere i lande som England, Skotland, Tyskland og Frankrig, hvilke er de lande, der starter oplysningstiden. Filosofi. Okay, der var ham der, Jean-Jacques Rousseau, så var der François de Voltaire. Immanuel Kant og John Locke. Ja. Okay. Så har der selvfølgelig også andre filosofer, som Diderot, men som også som mere skrev litteratur, hvor som var filosofi. Helt konkret, hvad var filosofien bag oplysningstiden? Det er jo den empirisme. Det var hele den der idé om, at Gud var ikke særlig vigtig mere. Nu var det mere de der facts, og det var sådan, vi skulle have, der var ikke noget med, okay, jeg har hørt på mine faster, og sådan her hænger verden sammen. Det var... Det er imperialismen. Det er... Du skal ikke afbryde mig. Det er en diskussion jo. Jamen det er ikke imperialismen jo. Det var med. Nej, men det var meget det der med, at fokuset på Gud af, det røg over på mennesket. Ja, men det er imperialismen. Det er imperialismen. Ja. Er du ikke længere stoler på, hvad du har hørt? Du stoler ikke på det, du får fortalt. Det er det, du ser, det er det, du har, og det, du får at vide. Og det er det, du selv gør. Dine egne fejl. Det er det, der ligesom påvirker tiden. Eller oplysningstiden. Man kan sige. Og så er der faktisk også noget, jeg vil quote her. Seriøsitet, eller hvad fanden. Hvem quoter du fra? Jeg quoter fra... Husk nu. Vi har dansk. Kvoterer. Det er Adam Smith. Og David Hume. Hvem var Adam Smith? Adam Smith, han er faktisk som starter liberalismen og økonomien i Skotland. Skotte. Vi får påpege. De mener, at det var ligesom ikke mere, det nu havde dagligdagen ikke nødvendigvis front mod religionen. Og det er ligesom det, der starter oplysningstiden. Nu bliver det reelt. Det er ikke realisme på den måde, fordi du tror stadig på sanserne og... Du tror netop på sanserne. Du tror på det, du sanser. Det, du kan mærke. Det, vi har ikke realisme på samme måde, som du får senere. Men hvad var filosofien egentlig bag oplysningstiden? Altså sådan helt konkret. Naturrealisme er det vel? Er det ikke? Jeg har noget her. Oplysningstiden var en periode i Europas historie fra... Nej! Jeg kan godt hjælpe jer med det der. Prøv at høre, Pia. Oplysningstiden. Filosofien bag oplysningstiden er sådan set meget enkel. Altså, det ligger sådan set i ordet. Det er en oplysning. Altså, mennesket blev oplyst. De fik en ny tankegang. De fandt ud af, hvordan verden ligesom i virkeligheden så ud. Og som Manuel også siger, altså det handler om mennesket, det handler om deres oplysning, altså at deres sind, at de ligesom, ja, de fandt ud af... deres sanser og sådan noget, det var kun det, der var. Det var mennesket, der var inde. Altså ligesom vi fik sådan en løsrivelse, som man også så i renæssancen, hvordan at mennesker løsrev sig fra teologi og religion. Er det det, der sker i oplysningen? Det er det, der ligesom fuldført den løsrivelse, som aldrig rigtig blev færdiggjort i renæssancen. Så er det next level, og så er det Hume og Adam Smith, det er David Hume og Adam Smith, der ligesom gør den her fuldførelse. Ja, og det er jo så der, hvor de går ind og de bruger de naturrealistiske moralopfattelser, der ikke nødvendigvis havde front mod religionen. Det var lidt selve naturfilosofien, som var det essentielle i
oplysningstiden, fordi det var det naturlige, der ligesom kom frem, det var det naturlige, der blev reelt, det var det, der blev vigtigt, det var det, som mennesket ligesom fik øjnene op for, altså deres øjne blev ligesom åbnet. De blev oplyst. De blev oplyst om, hvordan verden i virkeligheden så ud, og hvordan verden i virkeligheden hang sammen. Slut med Gud, slut med religion. Jo, selv. Det var, hvad oplysningstiden handlede om. Move all the way. Angel Hayes is coming through. I heard Angel Hayes grew up in a punch hole.